firma, julefrokost. Sådan noget havde vi ikke, da jeg var ung. Knirk. Der var ingen firma julefrokost. Der var krig. Vi drak ikke snaps for sjov. Vi drak snaps for at glemme rædslerne fra Stalingrad. Der var ingen risalamang. Der var kun tyskens bombardement. Nej, vi havde ikke firma julefrokost. Vi havde ikke engang et snapseglas. Det havde tysken bombet. Det var en simplere tid. Vi klagede ikke.